Nå, velkommen tilbage til endnu en omgang The Lab. I dag der vil vi gå ind og spille på den der server, der jeg tænker, ja, i den her game, der er rimelig mange indnemlig. Og så håber vi på nogle nye games, end dem vi spillede sidst. Jeg tænker, jeg laver det om til sådan en lille serie, det der med at spille The Lab. Nu vil vi se, altså. Det kan også være, at det bare bliver sådan en enkelt afsnit en sjældent gang imellem. Men man kan jo godt lave en lille serie ud af det alligevel. Altså, hvor man spiller måske et afsnit om ugen, eller sådan noget, hver anden uge. Det kunne sgu være hyggeligt nok, du. Det kunne da. Altså, jeg behøver ikke op til hver gang jeg spiller, men det er da ret nok lidt, man kan lægge op på YouTube, du ved. Og selvom det ikke altid er lige godt materiale, så er det godt at være øvelsegod mester, så man ligesom kan, så er det godt at være, så er det godt at øve sig, så man ligesom kan blive mester på et tidspunkt. Eller bare blive bedre i det hele taget. Nå, er vi ved at være nok inde? Det er vi bedst. Super duper. By the way, det fik jeg ikke sagt i sidste video. Event til serveren ligger i beskrivelsen. Det gør den også i den sidste video. Så kom ind og join serveren på et tidspunkt. Den er super fed. Det er simpelthen noget af det niceste, hvis man kan sige det. Jeg har spillet for længe. Altså, jeg elsker det spil. Sådan er det bare. The Lab of the Whale Play. Hvis det vil betyde noget. Let's find out what the almighty machine has in store for us today. Lad os komme i gang. Rocket race. Det var det, der gik så godt sidste gang. Og den er okay. Den er faktisk god til. Catastrophic failure. Mand. Var det ikke to af de samme egentlig? Nej, jeg tror faktisk, det er en anden en, end den jeg spillede sidst. Nå, ja, det finder vi ud af. Yes, den her, det er i hvert fald den samme, som vi spillede sidst. Det gik ikke synderligt godt, men med lidt held, så går det bedre i dag, og jeg klemte ind der min mus. Fuck. Kom så. Nu går det i gang. 5 sekunder. Super. Så det, der går ud på, det er, at vi hugger her. Så lige tilbage der. Tilbage der. Så lige tilbage her. Fuck, forkert eller hvad? Nej, det var fandme rigtigt. Fuck, mand. Spilder tid. Kan vi hugge flere på en gang? Det kan vi kraftigt med. Men det går da heldigvis udmærket. Her er første plads. Indtil videre. Nu vil lige se, om vi kan finde. Kom over. Ja, der. Der er 2. Skide godt. Før stadig. Lidt endnu. Ja! Første plads. Sidste gang gik det af helvede til det her, synes jeg. Denne gang, der vandt vi det. Tag den, bitches. Ja, bygdes eller bælte snowman. Den er okay god til. Så den tager vi sgu også lige. Nu er jeg i gang. Nej, vi hopper sgu lige ved her. Fuck. Fuck, det er irriterende, det der med at løbe over af tingene. Jeg ikke rigeligt med tid. Jeg mener, at jeg plejer at gå i gang med at bygge dem sådan 20 sekunder før, men jeg tror, at i dag, der gør vi sgu lige små 10 sekunder, nej ikke 10 sekunder før, 30 sekunder før, så er vi ligesom på sikkerhed på at kunne nå det. Godt, vi skal lige have den sidste her. Så tror jeg sgu også, vi har nok sådan set. Skal lige have den der også. Yes. Vi har masser af tid. Skide godt.
Nå. Men vi ligger kun på en fucking anden plads. Pisse os. Nå, vi fik den anden plads i det mindste. Det er sgu også okay. Så skal vi bare vente det sidste. Udmærket. Og jeg håber ikke det sidste game er det samme. Det er det kraftede med det samme som sidst. Pisse os. Nå. Vi satser på at vinde igen. Forhåbentlig. Jeg ved aldrig, ham der trægutten der, han kunne faktisk være rimelig god. Det kunne han sagtens være. Det kunne ham der også. Men det er han ikke. Og sådan er det bare. Vi prøver at se, hvad fanden vi kan gøre. Det var lidt liv. Der. Jeg er med at holde kameraet i gang hele tiden, så vi ligesom kan holde øje med, hvor fanden de er henne. Vi ligger på den første plads endnu. Der var en der. Vi kan væk, når der er de fede røvhul. Så kom væk. Fuck, men nu røg jeg her langt ned på den ham der. Fuck, jeg taber det her. Men fuck det. Vi kan håbe på at komme op på en anden plads eller sådan noget igen. For satan i helvede. Det er ved at få efter mig. Nej, jeg gider ikke ham der. Jeg kan væk fra ham. Fuck, men jeg taber det her. Lad nu være. Jeg har så meget tabt. Vi går herned, og så prøver vi igennem sådan. Fucking rollerkeeper. Ja, vi har 15 sekunder, hvis vi... fuck. Det er rent heldigt, hvis vi kommer op på en første plads, eller en anden plads, eller første... tredje plads, eller. Det gør vi ikke. Fik en fucking anden plads. Fuck noget lort. Men det er sgu også okay, altså. Men jeg ville bare 10 gange hellere have haft den der første plads der. Ja, fuck dig, man. Du står på min plads. Det er en kvinde. Eller, det er i hvert fald ikke kvindeskin, men det bryder mig ikke om det. Det gør jeg bare ikke. Men altså, okay. Hvad fanden? Det er der ikke noget at gøre ved. Jeg tror bare, vi siger tak for den her gang.